Løjsa, goddag, goddag, og velkommen til Hvem Ved Weekend. Og jeg havde tænkt mig i den her weekend, at vi kommer til at spille noget Total War Attilas. Der står godt nok ikke lige Attilas heroppe den her gang. Men det er på grund af udvidelsespakker. Ellers så hedder spillet rigtig Attilas. Så ja, tak jer det fine andet navn deroppe. Okay, det er. Så min plan det var, at vi gider overtage jer i Europa, hvis vi kunne. Men jeg tvivler på, at vi kan. Og jeg spiller på easy, fordi jeg er virkelig dårlig. Så ja. Så jeg tænkte på, at vi gider være en af Norsemen. Altså en af, en af vikingklanerne. Så vi kunne være Jutes, eller Danes, eller Grits. Jeg ved ikke, om jeg udtaler rigtigt. Skal vi ikke tage Jutes? Jutes. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad der er bedst at tage. Grits, de har så også nogle, de har også nogle gode fordele herhenne. De starter i hvert fald på en lidt nemmere niveau, kan jeg se. Jeg tror det vi gør, det er at spille som Dane, så ser vi hvor langt vi kommer. Jeg ved ikke, det gør vi sgu. Jeg har ingen anelse, hvad fanden jeg laver, så lad os bare gå med det. Så det her, det er et strategispil, hvis I ikke ved det. Total War, jeg er virkelig god til at forklare. Det er, hvad man kalder et Grand Strategy Game, altså det er stort også, så det er også et rimelig stort spil, hvor man kommer til at skulle strategere, hvor du gider overtage hen omkring, altså hvilke lande du gider gå til og angribe det. Og fordelen er, det fede her, det er, at man ligesom kommer ned på kamppladsen også, så lige snart du kommer på mere direkte angreb. Så ja! Yeah. The air was filled with smoke and blood. Rome was weak. The tribes grew in strength and number. Their roots went deep, and they felt the earth's blood pounding through the land. Their borders were threatened, for a great storm raged in the east. One by one, the tribes scattered as seeds in the wind. And behold, a red horse, and power was given to him that sat thereon to take peace from the earth. The blood of their kin would be avenged. Great hunters, they tempered their blades in Roman blood. And saw their once mighty walls reduced to dust. They made ready for war. Ja. Er vi klar til noget krig? Ja, det er fint med dig. Okay. Lad mig se kapitel 1. The made ready for war. De går klar til krig. Overlev indtil datoen. Fort 400. Okay. Så vi skal overleve til foråret år 400. For at vi kan få 2000 mønter. Guldmønter. Så det første vi gør, det er lige at sætte noget militær teknologi i gang. Eller vi kan også sætte noget civil teknologi i gang. Jeg tror, vi tager herop. Og vores hovedplan, det bør at være, at enten at slutte fred med dem her, eller at angribe dem med det samme. Problemet er, at jeg tror, at det er virkelig bare irriterende at være i krig med dem hele tiden. Så jeg tror bare, vi slutter fred lige nu, og prøver at dræbe dem senere.
Ja, ah, det kan du ikke lide, hva'? Det kan du ikke lide, hva'? Hvad kan vi gøre? Sådan lidt guld. Vil du have lidt guld? Hvad? Sådan der. Okay, men så slagte vi ham bare. Det gider vi sgu da ikke, det der. Det gider jeg sgu ikke, det der. Det gider simpelthen bare ikke, det der. Jeg gider gerne angribe direkte. Skal vi se? Jeg tror, vi gemmer for en sikkerheds skyld. Det skal I vende jer til det her, så vi kan da bare miste elite.dk, så er det nemt for mig at finde den. Ja. Godt. Det er bare, hvis jeg gør noget utroligt dumt, så kan vi altid lige hoppe tilbage igen. Jeg ved godt, det er lidt snyd, men stadigvæk. Yes, okay. Hold op, det er mange folk, vi snakker om her. Så lad os gå i krig her. Det bliver så hyggeligt. Det bliver bare så hyggeligt, det her. Vi er omkring nogle stykker. Vi er... Hvor mange er vi i alt? Ja. Det er et godt spørgsmål, faktisk. Okay, vi kan angribe på land og ud vandet. Altså, vi har vores skibe, så vi angriber ud for vandet derfra. Og på land er vi nok nødt til at prøve vores soldater. Men mindre de kan komme med skibene, det ved jeg så faktisk ikke. Men det kunne være fedt. Sådan en lille her, der bare kommer ind. Sejlen ind. Whoop. Sådan whoop. Her. Aha, ja. Start deploying. Okay. Skal vi bare gøre dem sådan her? Hvor gider vi indtaget hen? Vi gider herhen. Okay. Vi gør sådan her så. Godt. Yes. Aha. Men hvor fin er resten af os herhen? Ja, det er lige meget lige nu. When a unit of missile troops is selected, the skirmish mode. Come on, angrib! It can be toggled on or off. Yeah. But is set to off by default for all missile units. I see that. Skirmish mode. Yeah, Viking. Avoid getting into melee by keeping their distance from the enemy and attacking with. Okay, de kommer faktisk både. Det er faktisk rigtig sejt, det her. Jeg tror jeg lige at sender tre både efter den her. Så kører vi dem her henad. Sådan der. Okay. En fin lille her, det her. Er den fin? Det ser så sejt ud, det her. Det her kalder jeg en invasion lige nu. jeg elsker bare at kigge på det der. Det ser sejt ud. Og de her, de er på vej derhenad, så det er meget hyggeligt. Faktisk sender jeg lige ham her hen. For en sikkerheds skyld. Yes, okay. Ready and waiting. Yeah, tror jeg. Det var mærkeligt, at de faktisk ikke... The enemy is boarding one of our ships. Jeg tror, Klaus. Ja. Okay, nu kommer vi. Og nu kommer de vel også. Yep. Okay. Ships ready. Oars ready. Kom så. Ja. Det der er fedt.
Sådan der. Nu er vi klar. Nu er det snart dræbt ham der. Perfekt! Nå, lad os stræbe nogle folk her. Nu vælger vi lige lidt endnu, inden jeg sender den gruppe afsted. Jeg kan se, de er på vej snart imod mig. Kom så, kom så, kom så. Yes, okay. Nu kommer næste gruppe. Perfekt. Angrib! Sådan der. Okay. Og angriber de begge to den der. Her. Det kan godt være, du siger det. Hey, jeg tror faktisk, vi taber det her. Det ser ikke særlig godt ud indtil videre. Er for dårligt. Hvem skal vi klage til? Åh gud, nu bliver dem her smadret. Det er ikke godt. Altså, jeg er ked af at sige det, men jeg tror faktisk, vi taber her. Prøv at se, hvor mange soldater de har. Det var en dum plan, det her. Det var overhovedet ikke en god plan, det her. Ja. Nå, jeg har heste. Jeg vidste godt. Hold op, jeg har en herhen også. Det har jeg ikke engang set, det her. Jeg har en hel her. Ja. Jamen, så kan det jo godt være, at vi vinder. Thank you.
dem hernede. Så faktisk... jo, vi angriber dem her. Jeg tror stadigvæk ikke, vi vil vinde, bare lige for at sige det. Bare sådan, I ved, hvor I har mig henne. Det her ser i hvert fald ikke godt ud, for at sige det mildt. Jeg er virkelig dårlig til det her. Ah ja, men så har jeg ikke sagt, at jeg var god til det her. Går jo nogle flere soldater? Perfekt. Løb. Hold da op, vi har mange soldater dem her. Ja. Så det her, det går ikke særlig godt. Okay. Og de her, de flygter stadigvæk. Ja. Er de prøv lige at løbe ud i vandet. Ja. Se, det gik ikke særlig godt. Hold op, det var jeg sgu ikke særlig god til det her. Jeg dræbte ikke engang flere, end de dræbte. Ew. Det er jo forfærdeligt, det der. Ej, men det var dårligt. We will return. Our voyage is done. Ja. Det var sgu ikke særlig smart, det der. Jeg tror, vi gider have... den der. Ja. Okay. Will you not give our people a... That's fair nok. Nu er jeg ved at lave en krig her med, hvem de her de nu er. Så ja! Det går ikke særlig godt. Ja. Sådan der, så skal vi hyre nogle flere soldater. Godt. Par runder, så prøver vi at angribe igen.
så er det jo bare vente. Og vente, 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 det er jo bare så spændende. Du. We come to you in strength, to speak words of strength. Okay, fair nok. Ja, yeah, vi vandt måske ikke lige stedet der, men vi skal nok prøve igen. Lige snart vi har fået lidt mere energi. Hvordan gider vi så angribe i stedet for? Ja, jeg kan se, at vi har nogle andre fjender, som er direkte på vej imod, og ja, fedest, hey, alt det der. Yes. Ready for battle. Ready for battle. Simpelthen. We need good fighters. Your orders? Jeg tror for en sikkerheds skyld, så hører lige et par af dem her. Bare hvis de skulle få gode idéer. Thirsty for battle. Okay, vi prøver. Se om de gider angribe os. Kunne de aldrig finde på, tror jeg ikke. As clouds come. Ja, ja. Hvad skulle vi så i stedet for gøre? Vi kunne angribe England. Ja, det er faktisk ikke en særlig dum idé. Jeg vil bare lige have dem der til at holde op med at prøve at angribe. Og det vi bliver kendt for ikke rigtig at have gjort noget endnu. Yay! Sådan, mand. Yes. Dropper vi dem der igen. For the tribe. Yeah! Skal vi lige prøve at lave noget fred med dem der? Det er dem her. I am sure you have many pleasantries for me, but... Det gider han så ikke. Okay. Thirsty for battle. First you for battle. Yeah. Fight with us. It's a good life. Vi skal lige opgå det her. Ja. Godt. Okay. For the tribe. Vent lige en gang til. Og vi kan lige gå op i level med den her, tror jeg. Og så tror jeg, vi... We live for battle. We dream of it. We relish it as others do a fat goose. Hvorfor skal jeg angribe mig? Hej, kammerat. Nå, okay, så er der en fin serie inde ved mig. Det var sgu da ikke særlig sødt. Jeg troede, vi var venner og det hele, men nope. Vi skulle bare angribe mig. Åh, vi har en anden kæmpe fucking her imod os. Yay, det er da perfekt, det her. Så... Ja. Sådan. Okay, men så er vi bare også for den her gang, så jeg håber, I fandt den her video underholdende. Hvis I gjorde, så stopper lidt klam, hvis I gerne givet 5, så stopper mere klam. Husk at tage på D-klam, det er så meget pris på, og det var vist bare det hele, så ses næste gang alle sammen, og farvel.